Philip, RSS-feed, hvad er det? Jamen, RSS-feed er et teknik, så du kan få pushet nyheder fra for eksempel Ekstrabladet.dk ind i din egen private indbakke. Så du ikke længere behøver at gå ind på Ekstrabladet.dk eller BT.dk eller Berlingske.dk og få nyhederne. Du kan egentlig få det et sted samlet som en indbakke, du kender fra Outlook for eksempel. Men hvorfor i alverden skulle jeg lade min inbox fuldstændig overfylde af nyheder? Hvorfor skal jeg ikke selv vælge, hvornår jeg går ind og læser de her nyheder? Jamen, det er lige præcis det, du får. Du får valgmuligheden for at gå ind og læse dem, når det passer dig, og når du har tiden til dem. Og samtidig sparer du rigtig meget tid, for i stedet for at besøge 150, jeg har 150 hjemmesider, jeg abonnerer på til det system, jeg bruger, det hedder Google Reader, samler RSS-feedsene. Og jeg har ikke tid til at gå ind på 150 hjemmesider om dagen, det ved jeg ikke, om du som studerende har. Det har jeg altså ikke som journalist. Og så gør det på den her måde. Det er billigt, og det er nemt, og det er hurtigt. Hvordan gør man det? Hvis nu jeg sidder foran en computer lige nu og ser det her, kan du komme med nogle hurtige bud til, hvordan kommer man i gang? Jamen, det er meget, meget enkelt. Du går ind på google.com/reader. Så logger du ind med dit Gmail-brugernavn eller dit Google-brugernavn. Og så er du faktisk allerede i gang. Så kan du vælge sådan nogle bokse, der ligger. For eksempel står nyheder. Så hvis du klikker abonner på den, jamen så abonnerer du allerede der på de største danske mediers hjemmesider. Og så er du i gang med Google Reader, og så er du i gang med RSS. Og så er du lige så stille udbygge det derfra. Hvad nu hvis man som jeg har en privat mailkonto? Skal jeg oprette en ny for overhovedet at kunne få de her RSS-feeds? Altså, du behøver ikke have et Gmail-brugernavn. Du kan bare have et Google-brugernavn. Det kan du sagtens bruge din gamle e-mailadresse til. Du behøver ikke tvangsindlejres i hele Google-systemet. Du kan bare have et Google-brugernavn, der svarer til din gamle e-mailadresse. Men når du kommer ind på google.com/reader, så er der sådan en lille boks nede til højre, tror jeg, hvor der står opret en Google-konto. Og så går du bare i gang der, hvis du ikke allerede har en Google-brugerkonto. Det virker meget nemt, hvis man skal være læser, men som medie og som netjournalist, som du selv er, hvordan bliver det her så for en fordel? Jamen, det er jo på den måde en fordel, man kan sige. De af Ekstrabladet.dk's brugere, der bruger RSS, får jo samtlige af vores historier pushet ud i deres RSS-læser. Og det giver jo, man sige, det er jo en fordel for os, fordi hver eneste gang sådan en historie, der får vi rigtig mange historier, de synes, der er interessante, jamen så klikker de jo på linket, der følger med, og så kommer de ind på vores side, og så kan de sidde og følge med der, eller læse hele historien. Og så får vi jo klik ud af det, og det ender jo sidste omgang ud i kolde kontanter for os. Jeg sige, der er sådan nogle svagheder ved det. For eksempel, hvis folk vender sig 100% til kun at bruge RSS, jamen så mister vi visninger af vores forside. Men det tror jeg ikke, folk gør. Jeg tror ikke, folk dropper det, og det er så få, der bruger RSS indtil videre, at det ikke er nogen konkurrent til de der store forsider. Jeg ser det her som et arbejdsredskab, især til journalister og kommunikationsfolk, fordi det er meget nemt og hurtigt. Fordi du meget nemt og hurtigt kan overskue rigtig mange kilder. Et mediehus, der ikke bruger det her, hvor langt bagud er de? Men det er pinligt. Altså, det er skræmmende, det er pinligt. Og de burde have et spark bag.